Men her kommer de. Måske. Måske. Jeg tror simpelthen, de har hørt det med, de også, men de har hørt om det her med, der var det. De har hørt med det, det rockstar entrance. Altså, de har hørt det her med, lige lad folk vente lidt. Man venter altid lige på de rigtige stjerner. Ja, men altså lige blive spændt. Lige sige, kommer de, kommer de ikke? Hvad er det, der sker? Og så kommer de. Og så kommer de. Ja. Det har de garanteret fået videre deres træning. Ja, det øver de gang. Tigers Starlet. Det øver man rigtig meget. Det rockstar entrance. Ja, det plejer jeg også at sige. Fashionable late. Og det er fint, de staver faktisk S'et og T'et og S'et med deres Tiger Starlet. Men jeg kunne godt bruge et, jeg ville ikke have, altså det havde, et skilt havde ikke gjort mig noget. Jeg sad faktisk inde på, hvad er det egentlig, de har brugt? Ja, og der kan jeg jo gennemskue, de råber Tigers Starlet. Nå, som er deres, ja, navn, selvfølgelig så deres navn. Det kunne være det. Det er jo klart. Jamen, men, det er mig, der er idiot. Men ja, hvis man sidder som Søren og tænker, det er jo det, man skal, og det er et godt eksempel på, man skal tænke, at man skal lave sin cheers, så selv den mest uskarpe i publikummet fanger den. Og det var Søren rigtig fint eksempel på her. Ja. Så hvis man sidder og tænker, jeg kunne godt tænke mig at lave en cheer næste år, så prøver vi at tænke på, at det skal være en cheer for dummies. Virkelig, der skal ikke. Ja, eller det skal i hvert fald have blanding af det auditive og hvad hedder det, ja, altså det visuelle. Man skal simpelthen ikke kunne være i tvivl om, hvor man skal gå op noget. Fint start, flot start formationen. Ja. Tre stokkegrupper og en masse foran. Ja, og fin formation. Så skal hun lige stå der. Og 180 op i deres... ja, der har de to. Hvad er det egentlig? De havde den i hånden, ikke også der? Ja. I det er jo en slags sponge. Det er vel samme level som, som samme niveau, som hvis de havde lavet det i Nordbase. Ja. Det er faktisk næsten... forskudt for midten der, tror jeg. Nej, det er det ikke. Det er det lille. Ja, det er. Og igen, lidt svært med timingen. Fordi det vi så også kommer til at tale om, at vi kommer til at kigge lidt mere på, når vi kommer op i for eksempel junior, hvad hedder det, junior elite og kommer over i seniorkategorien. Det er jo sådan noget med også, hvor mange krydser midtlinjen. Hvordan står de i forhold til hinanden, altså i midtlinjen? Og, altså det er mange. Det bliver sådan mere pelletesser, når man ligesom går op i. Rigtig fin 180 der. Stærk. Ja. Og skarp skiftet. Køle. Har lidt rigtig fint. Meget sikkert ud. Ja, det er rigtig god teknik. Der er ikke så meget older. Nej, hvor fint. Der er ikke så mange bobles. Og, nej, det var så meget sikkert. Bobles. Jeg elsker det, vi har fordansket det udtryk. Men indtil videre rigtig fint, vil jeg sige. Ja, rigtig fint. Igen, det er meget sikkert. Ja, det står meget stille, sikkert. Også det kan se nu. Vi har hende op i en extension, og det står meget, meget stille. Man kan jo kigge, altså... Selvom det er fristende at kigge på flyeren altid, så kan man jo faktisk kigge på baserne og se, hvor godt det kører. Man fordi hvis de står stille... Man skal altid lægge mærke til, om baserne går. Ja. Altså fordi at man har en tendens til at kigge på toppen, og det gør man jo også. Det skal man også. Men nu er vi jo også baser, og det kigger vi jo også efter. At det er så også noget, der virkelig viser et holds teknik. Ja. Det er det her med, at baserne de har de bare styr bare stille på det, her. Og de stod bare stille her. Virkelig. Ja. Så det var meget sådan overskud. Yeah. Jeg nægter at sige agtigt, jeg hader det ord, men det var meget overskudslignende. Og der bliver krammet af trænerne for tjent. Jeg tror, at folk er glade dernede. Det kan jeg godt forstå. Den kan de godt være tilfreds med, den der. Ja, helt bestemt. Og det er jo også det fedeste at gå på gulvet med. Altså, så må man få den placering, man gør. Hvis man går på gulvet med følelsen af, det er jo det amerikanske udtryk af, we left it on the floor. Altså, man har gjort alt det, man kunne på gulvet. Ja. Så er der ikke andet at gøre. Altså... Hvis man på et sidder derude og tænker, om der er nogen for sammen. Hvis man sidder derude og skal finde på et holdnavn, så kan man jo finde inspiration ved skrabere. Det er et lille fif herfra.
Jeg tror ikke helt, jeg forstod den video. Jeg tror ikke, videoen rigtig var der. Det lignede lidt, at, eller det lød lidt som om, at der ikke var lyd på. Ja. Det skulle, men ellers det igen, sjov idé det her med de her videopræsentationer til alle holdene. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Det er ikke så ringen da. Det er ikke så ringen da. Der er det fandme. Jam Electric! Jam Electric! Og de her træninger er ikke sjovt. Frederikshavn. I'm not biased. I'm the least biased ever. Ja, her ser vi, det er jo det gode ved et navn som Jam. Der er tre bogstaver. Ja, det er så smart. Det er simpelthen, det er lidt nemmere at have med, altså. Anders cheerleaders, det er langt. Og det er så langt at stave, så skal de have et skilt hver. Der styrer de skilte. Det er ligesom, at der er en forskellig... Okay, det er fordi, de har... Ja, godt. Ja. Jam. Der er de større publikum opbakken her. Men stadigvæk ikke nogen, der råber med på cheer. Jeg forstår det simpelthen ikke. Vi skal have fat på Mikkel, så skal vi sige. Mikkel, kan du så sige til dem, de skal råbe med? Det er første gang, jeg nogensinde har været med til det her, hvor folk ikke råber cheer. Det, nu spørger jeg noget. Man må ikke starte på alle ordene, må man? Nej. Hvis... Gør man det? Ja, hun sidder derop. Nå, det får de nok en lille kommentar på. Det er de bare for en reprimand. En reprimand. Det er sådan, at flyeren skal have minimum, er det en kropsdel, det hedder, på jorden ved start. Ja, altså minimum en fod. Ja. Det mener jeg i hvert fald meget bestemt. Nu er det jo, man sætter jo lidt hovedet på blokken, når man sidder her og bare siger, nej. Så har det i hvert fald været, altså nu, og siger det, må man gøre. Vi hele det, jeg siger, sådan har det i hvert fald været engang, at der var krav om, at man skulle altså starte på jorden eller sammen, på en eller anden måde. Vi ser en pyramide, der er i udvikling. Ja. Den kommer der. Og den kom, hold kom op, og det ben der, det kom bare slam-bam. Slam-bam, sagde det. Nej, det var snappy. Ja, og det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide, det kan vi rigtig godt lide. Igen sammen. Generelt, hun ser faktisk meget, meget tight ud af hende der. Ja, det er dejligt. Altså hele midterflyen er i forhold til en størrelse. Ja, der bliver bare spændt for alle penge. Altså de kaster rundt med hende, men hun er stilt som en rør. Hvor er det fint. Ej, hvor er hun lille. Det er også svært for hende at holde den ud, eller? Ja, det kan jeg godt. Og den anden vej igen. Yes. Ej, hvor er hun sød. Jeg elsker, hvor mange alt det tillid, der skal til. Men her er også igen faktisk et godt eksempel på det her med de her kategorier, eller undskyld, de her aldersgrupper, at de er så svingende i størrelse, ikke? Ja. Altså, du ved, du kan se, den største og den mindste, det her hold, det er meget. Ja. Til den mindste, hun er flyeren i midten, og så den højeste, der er der, det er jo en af tredjemændene der. Der er store forskel. Og der var basket igen. Basket uden noget på. Åh, den er træls, den nederdel der. Ja, den stopper hun. Åh, der sidder også helt ned til knæene på den. Ja, det her igen, det med transitions, eller med progression, det var det, jeg ville sige. Det var sønt. Det var altså lige ved at være et split luft der i midten. Uha. Det der spagat luft. Så. Og det er jo fordelen med de her små. Og op med nederdelen. Så kan man lige... Ej, det var fint. Det var fint. Ja, det var fint måde at slutte på. Så kommer man også op igen. Ja, ikke? Så det kan man lige nå at få det billede. Ja. Ja, lige præcis. Men rigtig fint. Ja. Fint rutine fra... Jam. Og de glæder sig til DM, men der glæder sig til DM, det gør Golden Shine. Golden Shine. Fra Golden Angels Cheerleaders. Det var Amager. Det var Amager. Det var Amager, ja. 12.52 er vi på. Skal de... Ja, vi indhenter langsomt. Faktisk, vi har indhentet 12 minutter nu. Smuk, mand. Det er da udmærket. Deres første DM kommer der nu. Debutanter. Nogen har fødselsdag. Eftersom at der på nuværende tidspunkt, som vi sikkert kan høre, kører exceptionelt høj fødselsdag, så tror jeg, der er en, der har fødselsdag. Jeg ved ikke hvem.
men der bliver danset. Ja, det kan man ikke se på livestream. Der bliver danset rigtig voldsomt nede i højre side af salen lige nu. Altså har han en t-shirt, der matcher til alle holdet skal på? Fordi nu er det faktisk, at jeg har mærket til det. Det var også gær i verden der. Mikkel, han står simpelthen klædt i en Golden Angels t-shirt lige nu. Gør han det? Det er jeg ret sikker på. Nej, det er da fuldstændig vanvittigt, hvis han skifter den her hvert hold. Nå, det må vi ikke mærke til. Hvis han men i hvert fald, Amager kommer her med Amager. Golden Shine. Golden Shine. Jeg kunne faktisk have lavet voiceover, som det var. Golden Angels cheerleaders på Amager. Det er set. Som en... gag. Simpelthen. Nu går det lidt for stærkt. Ja, igen, og et velkendt problem, faktisk mest med senior. Hvis det går lidt for stærkt, så er det lidt svært at følge med. Ja. Både for udøverne, men faktisk også for publikum. Ja, der er måske, man husker at have det går meget stærkt. Det er gengæld en flotte stunt, som står helt stille. Ja, det står... Og det lyder fuldstændig tåbeligt at sige, men det er faktisk altså en kvalitet i den her kategori, at have nogle helt stabile stunts. Og det havde de, og der var god power på, og god stemme, jo høj, til de råd på. Så gik jeg meget hurtigt. Ja, så var bummelum på dem. Det er faktisk fedt. Det er nærmest som at være dommer, men uden at vi skal rotere rigtigt. Ja, uden at vi skal få ansvar. Det er faktisk en meget fed opgave. Vi kan bare sidde og sige alt muligt. Stående fik rigtig fint. Jeg har lyst til at fik igen. Løbende godt nok. Jeg kan flyve, om den flyg har trænere fra nogle af de andre flygere eller sådan noget, fordi det ser ud til at faktisk være god marker. Ja, altså de har rigtig fin teknik. Fire og bæsk her, og baserne, det tog faktisk rigtig godt. Ja. Altså det er rigtig, altså især i forhold til, hvis man tager det med, at deres første gang. Altså, og der er noget forvirring ude på højrefløj. Det kører, den er hjemme. Sådan. Jeg tror, de hoppede nedad. Jeg ved, at hun har stjålet den der... Det kan jeg ikke se derhjemme, så det er ikke noget problem. Der er simpelthen en pige, der er ved at stjæle ballongerne. En af de der ballonger. Det er fuldstændig ligegyldigt for rutinen, men det var der. Igen, lidt løbende tommel her. Ikke så mange af gangen. Nej. Altså man kan sige, når niveauet ikke er højere, ikke? Så skal der helst være noget, når det er. Så må der også gerne altså ske på én gang. Men det er selvfølgelig, når man er en... Og det vil I se, når vi kommer højere op i levelsene. Altså, så får man sig fyret lidt hurtigere af, for der er også nogle pointe, jeg gør det på én gang, altså nogle timingspoint. Ja, jo hurtigere det går, jo tættere de er på hinanden flere gange. Ja. Ikke nødvendigvis, men helst i hvert fald. Det er jo det, der giver rigtig mange point, ikke? Så selvfølgelig sige, hvis du har en, der kan lave et pas, som det hedder, i løbet af tomling, som er bedre end alle de andre, så sender man jo sådan en person til sidst. Man skal virkelig kunne noget for at få lov at få shine alene. Ja, så skal man virkelig kunne et eller andet. Så skulle det være, fordi det var en dobbeltstrup. Se, det var fint. Rigtig fin pyramide. Ja. Og tilbage og ned. Og se igen her, der går simpelthen lidt for lang tid, før de laver det klap, og de går. Ja, man forstår jo godt, hvorfor, ikke også? Fordi det giver en sikkerhed, at alle ligesom bliver nulstillet, han har sagt, at alle får lige lidt udgangspunkt. Så ved man det der, vi sker. Ja. Flot men det er, hvis den var lykkes. Det er ligesom om, at der er noget galt. Det var faktisk en rigtig flot rutine, at de er en ny klub og nye højst sandsynligt nye udøver. Jeg forstod ikke den her slutposition. Nej. Og hun må gerne høre en hund. Ja, okay. Det gik op jeg for simpelthen, gang, vi har folk derhjemme, der i hjælper os, Søren. Og det er vi meget taknemmelige for. For simpelthen en bonusinfo ind her, at det har været sådan lidt de sidste konkurrencer, at klubberne har mulighed for at påklæde værterne med deres tøj og sløjfer osv. Okay. Det er simpelthen... Hvis den mulighed havde været der, dengang jeg havde været aktiv, ikke også? Ja. Så skulle du have set et tyldhelvede. Jeg vil sige tak for bonusen til Isabel. Og det, hvis vi skal sige, at nu har vi sagt herre cheerleading, det er solen. Hvis der er en fru cheerleading, så er det vist Isabel. Ja. Ja. Sidder over i Canada, lytter med. Shout-out. Ja, shout-out til Isabel, som jo er den absolut mest kompetente til det her arbejde, vi har. Så tak for, at du er hjemme. Så tak, fordi du er væk. Ja. Tak for, at du ikke er hjemme, Isabel. Så tager vi den for dig. Det skal du ikke tænke på. Det skal du ikke tænke på. Nej, så hvis du lige kunne rejse næste år, også kunne det være super fedt. Men træner hun ikke i CC normalt? Jo.
så er vi ved at være klar. Er det Spiders Aggressive? Yes. Det er et fedt navn. Også lidt, lidt... Igen Randers Regnskov. Jeg tror, at det er her, vi går ud, når vi skal finde Jeg tror, jeg er enig på, at ligesom at vi, kunne være, vi var lidt inspireret af Shavers, så er de inspireret af Randers Regnskov. Sådan her finder vi jo alle sammen inspiration forskellige steder. Og Jam er inspireret af bogstavet i. Et bogstav i. Og det, så kan man jo så diskutere, hvad der giver mest mening. Jeg tror, at Regnskoven vinder. Jeg synes, det er meget cool at være Randers cheerleaders, og så Randers Regnskov. Det lyder også, men lidt som, også som men det skal være noget farligt. Også lidt som en lidt uhyggelig, altså en nightmare eller gyserfilm, sådan spider. Men det kan jeg godt lide. Altså, det er også det, der er sådan lidt Randers. Randers fedt. Det er aggressive spiders. Ikke, for det er ikke bare spiders, de æder med aggressive. Det er aggressive spiders for givet hold, det kan jeg godt lide. Men er det ikke fordi, at deres andet? Så. Det hedder Spiders Attack. Så begge deres kiwi-hold hedder nemlig Spiders. Ah. God volume. Og god timing. Ja. Igen. Det er jo rigtig lækkert med skiltene. Men det kunne have været lækkert at have dem fra starten af. Så man lige kunne læse det fra starten af. Ja, ja, lige præcis. Men det er jo altså, det er petitesser, men altså. Og rigtig fint, at de lige får råbt noget til sidst, så man ved, at så er den færdig. Det kan nogle gange godt være lidt svært for publikum, hvis de råbt med. Ja. Det problem har de jo ikke her. Nej. Men hvis de råbt med, kan det nogle gange godt, når de har råbt et par gange, så kan det godt blive sådan lidt problem omkring. Skal vi lige råbe den en gang til, eller skal vi ikke råbe den en gang til? Ja. Og der er det rigtig fint, at de lige får markeret, at vi er færdige nu. Rigtig fint. Det skaber også nogle trælscenarier ellers. Det gør det også. Og jeg ved, hvad man for det stående fik, den P2, der var lavet. Rigtig clean. Ja. Åh, hun ser sød. Ja. Hun er glad for at lave de flikflak. Det er i hvert fald helt sikkert. Det er så dejligt. Og prøv at se, så var der lige, de ramte lige timing der. Ja, altså, og det gjorde de faktisk begge grupper. Rigtig fint. Og høj også, og rigtig flot. Også når man tænker på, at det stadigvæk, altså, vi er stadigvæk i PVB. Altså, ja. Ikke alene er vi i den yngste kategori, men vi er også stadigvæk i B-rækken. Altså, ja. Det er spændende at se, hvad deres A-hold så har, hvis det her det er B-holdet. Ja, de er udtaget. Hold derop. Ja, det har man sige. Det var rigtig flot, det der. Ja, det var det. Det kunne vi også høre over på venstrefløjen. Ja, der var de glade. Og løfter. Rigtig fint. Men jeg vil sige, jeg håber lidt, at det er fordi, vi ikke kan høre det ordentligt dernede. Ja, jeg håber fordi også. Fordi at jeg synes, ellers så synes jeg simpelthen, at opbakningen er dårlig. Det vil faktisk sige lige ud. Ej, og timing. Ej, jeg vil med ting, der passer sammen i timing. Ja, og det er de faktisk ret gode til, at det ser ud til, at de har styr på deres stillinger, men de har også slovenerne. Men, ja, men jeg glemmer, det kan jeg godt lide, jeg glemmer, at de er piviger, fordi de virker som, de er inde i deres show. De virker ikke sådan lidt forvirrede. De virker bare som om, at de har styr på, hvad det er, de skal. Det bliver nogle gange lidt en høne uden hovedet. Men der kan jo altså også være, altså, der er altså også stor aldersspredning. Stærk dobbeltflip, sådan. Der er jo stor aldersspredning. Man kan godt have et piwi, der er fyldt med 6-7-årige, og så et piwi-hold, der er fyldt med 10-11-årige. Det er alligevel også. Der sker meget de år også, ja. Ikke? Det er lidt svært at sammenligne de to. Der sker noget lidt partner-stunt-agtigt inde i midten, eller hvad er det der? Ja, det kunne det faktisk godt. Det er det. Ja. Hold da op. En lip endda. Imponerende. Ja, det er stærkt. Ja, det er faktisk rigtig, rigtig rigtigt. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har set før i en PVB. Nej. Det er imponerende. Men jeg har sagt det tidligere, jeg siger det igen. Jeg er meget imponeret over niveauet i år. Det er jeg også. Og faldende. Altså jeg ved godt, vi har ikke haft de der, fordi det er jo gerne i de større hold, at der bliver sat til lidt mere. Men faldene har jo generelt set været virkelig, virkelig, virkelig få. Ja, men det har virkelig få fald. Det har været en fornøjelse at se, at det er undtagelsen, ja. at folk falder. Ja. I stedet for, at det er undtagelsen. Altså, der har altså været nogle år, hvor man har skulle lede langt mellem de rutiner, der bare sad i skabet. Og det er altså en fornøjelse at få lov at se, at det gør de indtil videre rigtig meget i år.
vi til at i gang med en ny kategori? En ny kategori. Jeg tror, vi har sprunget pausen over, simpelthen, for at indhente lidt tid. Hvilket faktisk medfører, hvis Rockets Apollo går på nu, så er vi faktisk kun 5 minutter bagud. Yes. Rockets Apollo er PB-vinderne. Vinderne, det var jo meget lyst. Fra sidste år. Vinderen. Vinderen. Det er dem, der vandt sidste år. Enormt imponerende sidste år. De vandt faktisk med 10 point ned til dem, til der kom efter. Pladsen, ja. Det er og hvad der er lidt sindssygt, det er, at de kom på en anden plads til julekop, så vidt jeg har kunne se. Og jeg har set deres julekop-show, og det var altså vanvittigt. Ja. Så jeg er faktisk enormt spændt på den her kategori. Ja. Men ja, fordi de blev også til til julekop, ikke? Ja, lige blev nummer 2 til julekop, hvor Spiders Attack slog dem. Men det var også mega tæt. Men det er altså guldvinderne fra sidste år i den her kategori, der kommer på gulvet nu. Ja, Spiders Attack vandt julekop. Men det er også nogle store, altså nu siger jeg, det er nogle store pibier. Det er det. Men det skal altså lige understreges. At vinde med 10 point ned til andenpladsen, det er altså vanvittigt. Det er vanvittigt. Det plejer at være maks et par point. Det... Ja. Det er især fordi altså resten ligger rimelig tæt derfra. Ja. Men lad os se, hvad de har. Hold op. Nu. Wow. Så var hun klar. Sådan. Ej, der er klar. Jeg ved, om det var sådan en OCD-ting. Hun skal røre på 3 måtter. Og... Ja, nej. Ja, lidt bobbles og noget på løbet, men ellers meget stærke løbet. Nu kan vi se, at vi er over en ny kategori. Ja. Eller et nyt løbet. Også. Vi laver et fuld løbet her. Høje. Og det, og der er simpelthen basket, der er timet tilråbet. Meget imponerende. Ja, det kan jeg som sen at sige, det er faktisk rigtig, rigtig svært. Ja, det er det. Det kæmpede vi med flere måneder på landsholdet. Overskud, det der. Højt, tydeligt, Tia. God brug af skilde. God brug af farver. Og igen får det lige råbt til sidst, så man ved, det er færdigt. Der var lige en ny... der gik lige level op. Det kunne man godt se. Det kunne man altså godt se. Det var stærkt. Og det vil sige, at det er også første, de andre PB-rækker, det er simpelthen opvisningsrækker. Så det her, det er første PB-hold på gulvet, som rent faktisk konkurrerer. Om placeringer. Ja. Vi skal have medalje. Dem, der vinder. Og hold da op. Der ser vi simpelthen to grupper. Igen, det tre grupper, til. Også i hjørnet. Nu lader vi simpelthen med sidste, sidste partner. Shit, der er tre grupper, der kører assisted extended partner stunt. Fuld down. Det er vanvittigt for et PB-hold. Det vil også være vanvittigt for dine hold. Ja. Og så twist ned. Det er det højeste level, det højeste niveau, de må køre. Læg mærke til her farten, der kommer på rutinerne nu, og hvor synkroniseret de er. Ja. Det går altså noget mere... Der var ikke et fald, men bobber. Ja, det blev reddet. Og op i extension. Transition til... Og de kommer så på possessions på deres ting. Ja, på deres ellips hedder det. Men ja, man kan se, der kommer et helt andet tempo på. Flip over, ja. Med twist. Rigtig fint. Ej, men det er det, man kan se synkroniseringen nu, og kraften og højden og sådan ting her, de kommer lige slippet op. Selvfølgelig skal det også nævnes, at de her ligger jo nok i toppen. Og nogle fine flik nede bag. Og igen, hvis man sidder derude, men om det her, det er altså pivier. Tre med top. Ja, det vil faktisk være en udmærket juniorrutine, det der. Det vil være en juniorrutine. Okay, tre, hvad var der? 3-4? Ja, jeg tror, at det er 3 ud af 4 der. Dobbelt flik med Salsing. Den ene, der røg godt nok i. Og 3-60. Der bliver lige... Ærgerligt den ene der. Kom ikke lige op. Nej, det var ærgerligt. Men ellers fint. Jeg kan godt lide de der, hvor de kører sådan kontinuerligt derhenad. Det ser fedt ud. Og en ny stuntgruppe. Fede teknikker også. Det her med at lave en dismount ud af en gruppe og gå over den basket op for os. Det var lige spændende. Nu siger jeg, at det er extension. Tumbling ned foran. Ja, meget, meget flot. Ja, det er enormt imponerende. Meget, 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 meget højt tempo. Altså, vil de klare sig rigtig fint i en junior-kategori? Ja, det vil du. Og TikTok op, eller en switch-top. Og godt reddet af baserne. Rigtig, rigtig stærkt. Ja, den kan de godt nok være tilfredse med. Hold op. Ja, det var flot. Jeg synes, det er vanvittigt i forhold til, at det er PB, det der.
Ja, det var altså, helt vildt. Det var helt vildt. Det var meget, meget imponerende. Jeg tror, de var bedre end det her. De kører altså, nogle ting, der... switch top op til sidst i pyramiden. Ja. De kørte altså nogle gruppestunts, som var sværere end dem, jeg kørte i level 6, da jeg startede tilbage i 2006. Så skal vi se. De næste, der kommer på her i Peewee-rækken, det er Randers Cheerleaders Spiders Attack, som vandt Julekop i år. Eller det var så i november, ikke også? Men de vandt og faktisk slog Rockets Apollo, altså dem, vi lige har set her. Så det går jo lidt ud fra, at der er noget konkurrence her. Det kan man godt forestille sig. Så spændende at se, hvordan man også gør det. Også aggressivt at starte hele kategorien ud med at tage de to hold, der klarede sig allerbedst i Julekop, og så sige, hvad skulle vi lidt for det? Og det kommer også til at komme til at være hårdt for dommerne i forhold til pointgivningen til det sidste, ikke? Yeah. Men det bliver spændende at se, hvordan Randers de klarer sig nu. Og vi kan sige, at der var faktisk kun ét point imellem Rockets og Randers til Julekop. Ja, det lå helt vildt tæt. Nej, hvor de larmer nu. Det er fedt. Nu kan vi mærke, at der sker noget i halen. Så sker der ting, altså. Ja. Det er de spiders. De er vilde med de Randers regnskov. Ja, så bliver det spændende. Og dommerne er ikke klar. Der var sket en brist med kommunikation der. Men det var de til gengæld. Det skal siges. Ja, klap af dem. Vi kan ikke klappe. Det er for frygteligt irriterende, men det er godt. Ja, det er godt. Lige præcis. Få dem op at køre. Fordi det er så træls den her situation, når man står som udøver. Man kommer ud på gulvet, man er klar. Man siger, at nu er det nu. Nu gør vi det. Og så må man ikke gå i gang. Det er frygteligt, og når man så er Peewee, det er de, og der er højst sandsynligt lidt tryk på, som vi snakker om, fordi det er godt hold. Ej, det er altså, så det er altså virkelig forfærdeligt at få lov til at stå derude og ikke må køre. Det er ikke man er bare kørt sig op, og så er man klar. Og jamen, ved du hvad, jeg er faktisk gået så langt, som at sige, det er altså ikke i orden. At dem, der styrer det, de lader dem komme ud, fordi det nytter altså ikke noget, man står derude og glor og ikke må gå i gang. Det er ikke i orden. Send dem ud bagved, og så send dem ind igen. Altså, ja, så det er ikke i orden, at der står faktisk nogen klar til. Altså, det dur ikke, altså. Ja, nu bliver jeg sur. Nu bliver jeg faktisk lidt sur. Men det er fordi, jeg synes, det er synd for dem, at fordi sådan nogle Peewee der, og de er nervøse i forvejen. Og så skal de stå der. Det gør noget ved ens kamppsyke. Ja, det synes jeg ikke, fordi det skal siges, det fungerer på den måde, at dommerne de giver tegn, når de er færdige med at votere, og så bliver der så gjort tegn ned til nogen, der står nede bag tæppet, at de gerne må komme ind de næste. Og det er så noget, der er gået galt her, og det er ikke i orden. Det dur simpelthen ikke. Ej, det er synd, det der. Det er meget længe nu, de står. Altså, det er altså ikke i orden. Der må jeg indrømme, hvis jeg var træner der, så ville jeg nok sige... Så du havde skabt. Jeg var gået amok. Nej, jeg mener, jeg havde taget dem ud bagved, og så simpelthen ind igen. Lige nulstille, fordi... det er ikke sjovt at stå der. Jeg er sikker på, at der står en slovensk hovedtræner nede også. Og han er rigtig, ikke rigtig, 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 jeg tror, rigtig han banner på slovensk ind i sit hoved. Jeg tror, han er super lignende. Ja. Og det kan jeg godt forstå. Ja, det er ikke. Og så skal man til at finde energi. Man har stået ude bag, vi har arbejdet på energien, ikke også? Og så skal man til at finde frem igen. Sådan. Så er det givet tegn. Nu må de. Kom så, Anders. Høje basket. Ja. To første virkelig høje. Sidste fin. Godt brug af skilte. Jeg ved ikke, man kan fornemme det derude, men der er også noget mere lyd på tieren her. Generelt er der faktisk meget, meget stille ind i hallen lige nu. Ja. Jeg tror, folk er meget fokuseret. Ja, men jeg tror også, de forsøger at være stille for dem, i stedet for at råbe med. Men det er faktisk misforstået, kan man sige. Men rigtig virkelig, god cirkel, flot formation der. Og, rigtig, rigtig og virkelig formation. Godt brug af skiltene. Altså, man kan se dem hele tiden, og det er tydeligt, hvornår man skal råbe med. Altså, virkelig god tier. Rigtig, rigtig gode formationer. Mit lille tier, jeg er glad. Ja. Sådan. Spiders. Kom så, Pia. Ej, jeg synes, det er synd. Men nu må vi se. Jeg håber ikke, at det har gjort noget negativt for dem psykisk. Det er der, hvad man tænker. Jeg håber, at de ser glade ud. Ja, de er klar. De er så klar. Sådan. Shit, mand. Araber. Top. Så er vi også i gang, hva'? Og der var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tror jeg. Ja, der var i hvert fald rigeligt. Og vi ser her igen. Assistet partner. Læg lige mærke til det. Længst til højre. Længst til højre. Hold kæft. What? Du er lille. Ja, nu kommer jeg til at bande det med undskyld. Jeg bliver grebet. Ej, hvor er hun lille. Vanvittigt.
Hvordan kan hun løfte hende? Det er guns ud over det hele, hva'? Ja, men der er noget i vandet. Det er det, og prøv at se deres... Stående... What? Okay. Ej, jeg er ved at det kaste igen, det er, ja. Man kan ikke, nu kan man ikke se mig og Cecilie, men vi sidder begge to og klinet op af... Ej, men altså, hvad sker der? Hvor er det vildt! Kæft, det er godt, det der. Ja, det er virkelig... Det er altså, hvis man skal sætte finger på noget som helst overhovedet, så er det, de vidste nok til at kunne have kørt en gruppe mere. Ja. De står mange under, ikke? Ja. Ja. Men det er gode teknikker, det er svære teknikker. Ja, det er virkelig, virkelig god teknik. Det er opfindsom formation og opfindsom stunts. Og det kan og vi også godt lide at gøre. Og rigtig god teknik. Der er og rigtig wow, flot højde. Højde. Meget, meget flot højde. Også deres tumbling er rigtig sikker. Deres tumbling generelt de sidste par år i Randers er jo virkelig, virkelig blevet godt. Det altså, det er tydeligt at se, at det er noget, der er blevet en prioritet. Ja. Og det rigtig er flot godt. Tumbling. Kraftig tumbling også. Det er rigtig, rigtig flot. Kom så. Meget, meget clean igen. Det der med at kigge på baserne og se på... Det er synkron. Det står der. Og det er sådan... nu kan du se, der er en boble i midten, men ellers det står faktisk ret stabilt. Og tvist ned, som er maksimal udnyttelse af, hvad de må. Der. Meget... Hvad hedder den der stjerne der? Ingen idé. En fed dismount. Ja. Der kommer en lille pige. Igen glemmer jeg, at det er pigevis, vi kigger på. Jamen, det er jo en stærk juniorrutine, det der. Ja. Åh, det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Ja. Det var lidt ærgerligt, men de fik den reddet videre. Og se igen der, at den ryger ikke ned på nej. Det. Åh, flot. Meget flot. Man kan altså ikke se, det pige, er det der. Nej, det kan man altså ikke. Ej, det var også lige hurtigt nok, den skæld var der. Ja, men der er noget med noget tid her. Hold flot. Da. Rigtig, rigtig flot. Fuller rang til en lip, halv lip. Stærkt. Ja. Meget stærk rutine. Hold meget stærk rutine af Pride Rockets. Og Randers, det må jeg sige, jeg er meget spændt resultat af det her. Bank med en stærk start, vi har på den her kategori, det må jeg sige. Ja, det må man godt nok sige. Man skal jo ikke mange år tilbage, for det var sådan her, at junior, altså ja, at toppen af junior så ud. Altså, men det er jo det, der sker. Vildt. Altså, det er jo... Stor cadeau til trænerne af de to hold. Ja. Det er virkelig, virkelig, virkelig flot. God teknik. Ja, og lækkert at se, altså det her med grundteknikken, der bare er i orden. Jamen netop det her med, der var lidt med nogle bubbles her med Randers... hvor det måske gik lidt for stærkt en gang imellem, kunne man se. Men samtidig så hætter de så også nogle sindssygt svære transitions og stunts, som egentlig burde være meget svære. Så det er jo også svært at sætte et niveau på den måde. Og der er jo ikke nogen af os, der har nogen idé om de bobler på ting, som de normalt hætter lige i skabet. Altså, vi kan jo kun bedømme, hvad vi får lov at se der. Ja, lige præcis. Og det er generelt lidt sådan, at... Det er faktisk ofte de ting, man bare tror er, ja, det er jo hjemme, ikke? Det er ret ofte det, der faktisk så går galt, når man er der. Ja, for så kommer man til at slappe af. Ja. Og det må man ikke. Det må man aldrig gøre. Der må du aldrig gå hen, Simba. Nej. Det var to meget imponerende rutiner og en voldsom start på Pee Wee. Men jeg vil sige, jeg tror også, at vi har set toppen af Pee Wee her. Det tror jeg også. Men det skal vi passe på med at sige, men det tror jeg ud fra, hvad, hvis vi kigger på tidligere konkurrencer. Hvis vi kigger på, hvordan de sidste par konkurrencer har set ud, så har det også været dem, der har ligget i toppen. Ja. Men man skal aldrig sige aldrig, der kan sagtens komme nogen og overraske os. Og det kunne være Tiger Spirit. Det kunne være Tiger Spirit. Som er de næste, der skal på. Spirit. Og se, om de lige kan vente til dommerne. Der er mange af dem. Min tjener. Undskyld. Hvis du nu knipser et par gange, så kan det være, der Der er noget, der... Sådan. Tak. Det er også hårde odds, når man får at vide, I må ikke være for begejstrede. Hvem sagde det? Nå, det sagde Mikkel ud. Dem, der sidder nede foran, de blokker... Problemet er også, det er dommerne. Og det er simpelthen vigtigt, at de kan se noget. Det må man sige. Vi kan jo sige, at vi er over 220 mennesker på livestream lige nu. Det var dejligt. Og velkommen til. Og jeg håber, jeg har været her hele dagen. Og hvis ikke, så er jeg Søren. Og en gammel ex-cheerleader på landsholdet og på jam. Og er lægestuderende i dag. Og dermed ikke cheerleader mere. Og ved min side sidder den altid smukke... Det er den, der kan sige, når man er i radio. Cecilie. Yes. Også ex-cheerleader har været i Tigers i 8 år, mener jeg det var. Og sidste år var jeg lige tilbage fra min pension og havde et år i Vikings fra film. I dag er jeg efterskolelærer. Stadigvæk cheer-nørd.
Altså, det var det, vi snakkede om tidligere, at når man først kommer ind, ja, så er, man så aldrig er der rigtig ikke rigtig nogen vej altså, ud igen. Så det kan godt være, at man ikke rigtig er aktiv mere, men man er stadigvæk, altså, føler stadigvæk noget. Men er cheerleader by heart. Ja. Og nu, speaking of, Tigers. Så er det tid til Tiger Spirit. Tiger Spirit på Aarhus Tigers. Aarhus Tigers cheerleaders. Og jeg kan se, at vi er 8 minutter bag. Ej, det går særligt med at få hentet det. Jeg knald på farverne. Okay. Igen? Stående flik. Fliks. Med tumbling. Ja. Stærk tumbling. Det er generelt noget, folk er begyndt at få ind i klubberne. Det her med at få noget tumbling. Det er også bare enormt vigtigt. Altså, det har også været mange år, hvor det har været for lidt. Ja. Det kan jeg da i hvert fald kunne være med til at bidrage til. Igen, rigtig god brug af skillene. Ja. Ja. Og de rammer og faktisk timingen. Rigtig god timing, ja. Ja. Og hvis man sidder og tænker... Altså, jeg er jo ikke i tvivl om her. Faktisk ikke i tvivl om, hvad jeg eller hvornår. Og det er jo heller det, det ligesom handler om, kan man sige. Og der har de fanget dig, og så ved man jo. Så er de jo godt på. Og hvis I har fanget idioten herovre, så er den der. Så er den der. Idioten, der råber sin egen chef forkert. På gulvet. Mere end en gang. Der var det, der skang musikken var, før de egentlig var klar. Det skal man lige vente på dem. Ja. Godt reddet af dem, at men de bare lige var klar med det samme. Ja, det er godt komme med igen. Og det var fint. Hold da. TikTok på toppen. Og rigtig overskud. Hej da hej, TikTok. Ja. Så er det connectet her. Det må de jo faktisk gerne være der med. Det var rigtig flot i heelstretch. Ja. Dejligt, at nogen der har fat på foden. Og ned spagat og op. Ej, hvor fint. Kommer der en... Nej, det gør der ikke. Og der kommer Tok herude, og der kan man se, at hun er connectet både i midten. Hun er både fat i hende, der står i midten, og i en i sin egen gruppe. De skal nemlig, når de er level 3, være connectet to steder. Det vil sige, at de må ikke bare lave saltoer, som det passer dem. Nej. Ej, spæt flik også igen. Men jeg vil sige generelt, hvis vi... fordi jeg faktisk siger det sådan her. Jeg synes også, at niveauet her på Tigers, det er faktisk rigtig, rigtig højt. Men det, vi kan se nu i forhold til det, vi lige har været vidne til, det er tempoet. Ja. Tempoet er sat en lille bitte smule ned her. Fordi det er jo stadigvæk rigtig flot, og vi kan se også meget, noget rigtig god tumbling. Ja. Og det er et meget, meget højt pibe-niveau, og et rigtig godt pibe-niveau. Det er der ingen tvivl om. Men, og stadigvæk højere end det tempo, man så i PBB-rækken. Ja, ja, absolut. Men man kan se tempoet, det er skruet en lille smule ned nu. De har lidt flere tællinger til at gøre de ting, ja. De skal. Det er noget fint over til venstre. Ej, var der meget penge nede på gulvet lige nu, hva'? Det er fantastisk. Jeg elsker det. Hvis det der er noget... shoulder sit og op til. Nej, det var en meget sjov måde at gøre det på, faktisk. Og igen, partnerstånd. Og der er sidste partnerstånd. Desværre kom den ikke helt op den herovre anden, i venstre side. Den, der stod over i højre side, var rigtig stabil. Ja, det var den. Dejligt at se, at de begynder så tidligt. Ej, altså, når de begynder i pibe, er det jo vanvittigt. Ja, det er faktisk ret imponerende. Og der skal man... Og det er nemt at her. Sige, ikke også, når man sidder... Det var ikke helt... Det var faktisk tre nede der. Det var tre på stribe, det var ærgerligt. Ja. Men det er rigtig svært for flyere, og sådan, fordi det er mega svært. Men det her med, at man ikke kunne se på flyere, når de står dårligt. Lige meget, hvor dårligt de står, så er det jo ligesom det er vores job som baser at gribe dem. Lige meget, hvordan de kommer ned. Så er det også flyerens job at ligne, at de står godt, lige meget, hvor dårligt de står. Ja, lige præcis. Til gengæld, men så det var kunne man se, at de var færdige. Ja. Igen, slut pose. Bang, her var det. Stærk rutine. Altså, jeg er meget imponeret over den her kategori. Altså, når man siger, nu har vi også set to af de bedste, kan man så sige, her til første rutine. Men generelt et meget, meget højt niveau. Meget sikkert, der var lidt flere borgmester, der var lidt flere fald. Men altså, generelt var det virkelig, virkelig flot, ikke? Så jeg vil sige, det var faktisk meget, meget, meget tilfreds. Meget imponeret. Nu kan man sige, nu der er kommet nye fans. Den her gang er det ikke en mærkelig mand, der tager billeder af mig. Det er en pige, der er vild med dig. Ja, det var der var en dansende, asiatisk nede på gulvet. Ja. Lavede et lille show for mig. Det er, hvis jeg skulle bedømme det, havde det vundet. Jeg vil yre et shout-out. Hvem var den mand, der stod og tager billeder af mig? Det er, vil jeg faktisk gerne vide. Det er jo næsten blevet sådan en lille mysterie, vi har. Der var tidligere på dagen en mand, der vi sidder hævet op på nogle rækker. Hvor der er sådan en glas foran, og så ligner en lille smule dyr i zoologisk have. Ja, det sidder sådan en presseloge. Ish. Og så
Og så stopper der en mand op nede foran og begynder at tage billeder af Søren. Ja, mens jeg snakker. Og jeg troede jo, at det var en Søren kendt, så jeg siger, hey Søren, skal du ikke lige hilse min ven? Og han kigger ned, og han er ikke, hvem det er. Nej, jeg har aldrig set manden før. Men det, jeg har aldrig set ham før. Og det, der er sådan sketchy, er, at han var egentlig, men han var sådan lidt en ung fyr jo. Ja, jeg tænker, at det kan være, at han ville have et fedt med Søren. Ja. Det, men det er jo ikke det, det skal handle om. Hvad nu. Hvis, hvis du lytter med, hej, hvem er du? Hvem er du, der tager billeder? Ej, man oplever mange sjove ting på sådan en dag. Man kan sige, at du skal også tiden til at, tiden til at gå. Ja. Men det er slet ikke nødvendigt at tænke på i den her kategori, fordi hold da op, der er smæk på, og virkelig nogle stærke hold. Nu skal vi have to gange jam. En igen, en fra Aalborg og en fra Frederikshavn. Og de hedder med E, Jam Excited og Jam Express. Og vi starter med Jam Excited fra Jam Cheer Aalborg. Min gamle klub. Jo, altså det var, man kan jo virkelig se, der sker altså meget i klubberne internt lige nu. Mm. Altså de her sidste års tid, to år, der er bare meget, der ændrer sig hele tiden. Men det er også det er virkelig det her med, at trænerne bliver dygtigere og dygtigere. Altså vi har jo også folk, der er til udlandet og går på, altså og tager på kurser og uddanner sig. Altså træner kurser i Dansk Tierforbund er jo også blevet udbudt. Og sådan. Altså folk, trænerne bliver mere og mere uddannede. Både det og så samarbejdet med, der er jo mange klubber, der får amerikanske trænere ind, og det kan være meget fint, som sådan lige prøve, men det er også, altså, det er også lækkert at se de klubber, som gør det selv, altså så får de folk ind og hjælper dem med at uddanne deres egne trænere. Altså. Og man kan sige, det gør jo altså også virkelig, virkelig meget det her med, at vi bliver en anerkendt sport på verdensplan, og også altså Danmark er vi medlem af Dansk Idrætsforbund, DIF, gennem DAF, DIF og DAF, som er Dansk Amerikansk Fodboldforbund, som er det, hvad hedder det, cheerleading hører ind under, det hører under det her forbund. Og det har altså rigtig, rigtig meget at sige. Målet må så blive, at vi ser cheerleading til OL. Yes. Det vil vi glæde os til. Det er i hvert fald derfor, vi ikke har partnerstået på Wilson mere, så må det ikke. Det kommer. Ja, der var drama. Det kan vi tage senere. Ja. Den var jeg nok også med i. Ja, også mig. Uha. Der var jeg Jam, med. Jam, cheer, Aalborg. Aalborgs. Kom så til. Det er Cecilie Rubia, der er coach. Åh, jeg har råbt den her mange gange. Last time. Ja. God power. God lyd. Okay. Ja, der er god volume på. Ja. Savnede måske lidt noget stunt eller noget bagved. Yeah. Det var lidt, der var nogle shoulder sets, men der må da godt have været lidt mere bagved, synes jeg. Til at give noget dybde på gulvet. Men en fin start. Er det der er langt? Jamen, det kan sagtens være. Nu prøver jeg, der er en handspring her. Det er formation. Sådan. Motions. Spirit. Vi er oppe i en halvløb her. Mm. Igen et skære. Assist, et partner. Jeg tror, det var Scorpion i midten, faktisk, måske. Eller var det prøvet på det? Så det ikke. Igen, timing. Det er så svært. Jumps. Timing på jumps. Med de kiwis. Det er altså her, hvor det manifesterer sig allermest. Igen. Der var lige en lille lydeffekt stink ting, og der skete ikke noget. Nej, der kan vi se, der er nok noget med gammelt mix, der vi har brugt her. Ja. En TikTok, der missede. Ja, den anden står enormt stabil. Og godt kommet op igen, så er hun klar igen. Ja, det er godt reddet. Det er altså det vigtigste, når du har det fald der. Kom igen, kom hurtigt op, kom hurtigt videre. Ja. Lad være med at ødelægge næste stund. Ja. Og Jane, måden at hoppe op på der. Og en træs. Der bliver kæmpet, der bliver kæmpet, der bliver kæmpet. Ja, ja. Godt hold. Sådan. Der var lige en main base, der tog den der. Ja. Ikke noget. Så. Og det der med at sige, den skal bare op. Ja.
Og det kom. Og det kom. Kom man til. Og tomfølstykke. Og ja. Rigtig fin tumbling. Ikke lige så højt altså, niveau som de andre, men de andre var altså også... Der kom så en der, der ja. Kunne noget flygge bag. Rigtig ja, det var, fint, det var men det god. Er bare ikke nok med en. Nej. Det er jo rigtig dejligt, at man har en på et hold, der kan tumble. Det er jo noget, der virkelig også giver noget, uden tvivl. Men det er altså, når vi kommer op i de her lidt svære kategorier, ja. Nu har vi altså set nogle rigtig, rigtig dygtige hold. Altså jeg er altså ikke, flere, der kan tumble. Det er simpelthen nødt til at sige, jeg er ikke fan af, når man kører forskellige baskets på samme tid. Nej. Det er jo smag og behag. Jeg ved ikke, hvordan man præcis dømmer i forhold til det, fordi det er jo også sådan lidt noget subjektivt. Det bliver simpelthen så forvirret. Og det er 180, det der, det var det vel? Ja. 180 og fint, men skudpyramide. Ja. Noget ikke helt at hit clean, inden musikken stoppede. Ja. Den var lidt i bevægelse, da musikken stoppede. Og vi kan se alle trænerne på Jamie Mølborg, de kommer op her. Og den gravide Demi, ser vi her i forgrunden. Hvis du løfter hende nu, så laver du faktisk din egen trælleskyld. Ja, så er det faktisk en 1-1-1. Men ja, stærk rutine, god rutine. Der var en, der var lidt ked af det der, kan vi se. Det er jo, hvad der sker. Men en rigtig god rutine, ingen tvivl. Ej, det er simpelthen værd at gå gulvet, hvor man er så ked af det. Jeg er gået græn, når det gulvet. Ja, det har jeg ikke. Ikke grædnet. Jeg er gået vred af gulvet, det vil jeg sige. Ja, det var EM. Det var der et års træning. Mig og Demi går på gulvet. Ja. Starten er super god. En lille fejl, resten af rutinen den. Og det er faktisk et klassisk eksempel på det her med, en fejl, og så går klappen ned, eller så mister man troen, og så dør den derfra. Det er der med at komme igen ærgerligt. Efter det. Det er simpelthen... Jamen, det er frygteligt. Så det var virkelig frygteligt. Men nej, noget jeg vil sige i forhold til de her pilekategorier her, det er altså også, at jeg synes faktisk, det skinner igennem, at vores trænere, de bliver altså bedre og bedre. Jeg ved ikke, om vi har snakket om det, i forhold til det her med, at trænerne bliver bedre. Men man kan se måden, de sætter rutinerne sammen, hvordan de har en udnyttelse af stunts, af jumps, af pyramiderne, og transitions, og spirit, og moves, og alt muligt. At man kan se, at de har meget bedre øje for en god rutine i dag. Så kom teknologen. Ja, okay, nu bliver det virkelig også. Nu er det dark end dark, ikke? Ja, men jeg synes virkelig, altså, det kan man tydeligt se, at de har fået en forståelse for rutiner, hvad dommerne forventer af rutinen. Og det er meget, og det er også det bliver bare sjovere at kigge på, når der er tænkt over det der. Altså, der er ikke de der klassiske løber. Fejl. Nej, altså det, når de tænker over, at det skal være, der skal være gode overgange, og der skal lige være nogle motions, og der skal ske noget hele tiden. Der er ikke, der er langt imellem de hold, hvor der lige er 2x8 takter, hvor det lige går en tur. Præcis, lige præcis. Næste hold, der kommer på, er også Jam. Det er bare Jam fra Eshavn. Yes. Er Jam Express. Og jeg mener, det er Katrine Olsen, der er træner på det. Det er det også. Så skal lige nævnes jo, alle hold har jo faktisk hjælpetræner. Der er som regel en eller to hovedtrænere, og så en eller to hjælpetrænere. Sådan plejer det der. Ja, altså jeg vil sige, jamen det tror jeg, der gør. Og jeg vil gerne lige sige til folk, der ser livestream, vi kan heller ikke høre det. Nej, det er ikke os, der overdøver det. Det er bare, fordi man ikke kan høre det. Okay. Det kunne man høre. Det kunne man til gengæld høre. Det var en relativt... Så hvis du skulle være i tvivl, så var det Let's Go Jam. Det var en relativt stor lydforskel. Det får lige at sikre sig, at vi sidder og lytter rigtig godt efter, og så rammer de os, når vi mindst venter. Ja, men de har skruet helt op, og så kommer de. Søren er i hvert fald ikke klar til. Ja, men nu må de altså få styr på det. Ja. Og som de lige sagde nu, det er det her hold, der fik tredjepladsen ved Julekop, som var konkurrencen, der var i november. Så er der bare... Der er altså god oppakning fra Randers og Frederikshavn. Det må vi sige. De tager den i dag. Det gør de. De er on fire. Det kan være, de bliver vildere senere. Ja, det er garanteret. Det har jo været sådan lidt, at der er flest mennesker under scenen. Ja. Høje baskets. Det var det. Lidt mærkelig rækkefølge. Ja. Blue, white, black.
Right. Det husker jeg ikke som en del af vores farver. Det bliver det nu. Det kan godt være, at Frederikshavn har det. Ja, nu skal jeg faktisk på, hvad jeg sidder og siger, men det plejer at være togpladsen græft eller blue and black. Nej, de siger blue and white. Okay, jeg tror bare, jeg tiger stille. Der var et tidspunkt, hvor de blev enige, selvom jeg tror, at de blev enige om, at turquoise altså, Jamie Aalborg, det er turquoise black. Ja, det ved jeg, fordi det har jeg grinet mange gange. Det har jeg aldrig gjort andet. Men det kan godt være, at de har gået over til noget blue, white, black. Det er i hvert fald også nogle mere blue end nogle turquoise uniformer, de har gang i. Ja, det vil jeg give ret i. Det er det, jeg siger. Altså, de tre senior mixhold, det er alle sammen blue. Så, der var god højde på den der i midten. Ja, faktisk rigtig fint. Der har de også en lille dreng med. To stykker har de faktisk. Det var fint. Og der er noget spirit på de flyers der, hva'? Ja. Og et twist ned fra extension. Og bare har et twist. Rigtig fint. Vi kan se, der er noget staff, der står i forgrunden af skærmen. Og de er faktisk rigtig små, de her. Altså, i forhold til hvad vi lige har set. Altså, det er jo stadigvæk pige i kategorien. Og tomme. Ja, meget fint. Men de mindste her er stadigvæk. Altså, der kan man virkelig se, der tale om pige. Ja, ja, bestemt. Meget stabilt lidt op. Direkte op. Rigtig fint niveau. Hold den, hold den. Ja, sådan. Det var rigtig fint. De har gerne, de har bedst. De vil altså gerne bagud. Ja. Var det den samme barsel, de lavede alle sammen? Ja, det er det. Og igen, og der kører alle sammen. Ja, rigtig flot. Og wow. Fin, fin smidighed. Alle kører, det er det, man kalder fuld. Altså, der var virkelig for alvor fuld antal flyers i luften. Altså, de kunne ikke have flere op. For de må ikke lave et partnerstund, uden at der er... Og fedt lille detalje der med helikopteren. Hold da op. Og det ben, der snakker vi igen om spang bang. Bang, bang. Der er I, der kan finde ud af at spænde der, hva'? Der var noget TikTok der, ja. Hold da magle. Magle? Som de jo siger, der hvor ingen kommer her. Og bedst. Fed pyramidskvind. Ja. Ej, hun er godt nok... Hun er klar, det er rigtig godt, hende foran der. Hun står altså rigtig, rigtig godt. Ja. Hun lyder ikke, at hende pyramidskvind. Prøv at se, hvor tight hendes ben er. Ja. Selvom de hænger ud i det. Ja, der er... Hvad sker der nu? De laver noget drej rundt, ned på maven. Og ud. Transition. Skal det. Ny pyramide, tror jeg. Så kommer drengene. Det er godt, ja, drenge. Tak. Godt, der er en cubier. Sådan. Øj, hvor fint. Og switch over. Sådan. Cubi pop-over. Stærkt. Jamen, det går lige partnerstånd, hjertet. Jamen, det gør det. Og det er også vigtigt. Og det er første gang, vi faktisk ser et hold, der har drenge på, som bruger det, at de har drenge på holdet. Og så går der lige en pige ned og overshiner. Der går så en pige ind og tager en dobbelt cubi. Så på den måde, så ser vi bare gøre power herfra. Det var dælme godt, det der. Nu skal det jo ikke være pigerne mod drengene. Det skal det ikke. Men det var en præstation. Ja, det var... Og der kan man så godt se, at Michael Pachesny, han er hjælpetræner, når vi begynder at have cubi pop-overs. Ja. Det er jo det klassisk. Det var rigtig, rigtig fint. Rigtig, det kan de godt være tilfredse med, skulle jeg helt sige. Det skal de også være, fordi at det var rigtig, rigtig flot. Det var det. Og man, altså, kunne se, man kunne også se, at det var højeste niveau, de kunne. Ja. Det tror jeg. Ja. Altså, det kunne man godt fornemme, at det var ikke for højt, men det var nok heller ikke højere. Nej. Altså, jeg tror faktisk, de har ramt niveauet rigtig godt der. Det der, som er så mega svært, når man skal lave en rutine, fordi rutinerne bliver jo tit lavet i starten af sæsonen. Ja. Det der med at lave en vurdering af, hvor langt når vi egentlig i år. Ja. Altså, fordi selvfølgelig skal de nå deres fulde potentiale, men det er også hårdt at blive banket i hovedet den hele sæson med et resultat, man ikke når. Ja, ja.
Thank you.